Det er ikke mindre end et fantastisk efterårsprogram, Musikhuset netop har præsenteret for pressen. Magasinerne postomdeles til 150.000 husstande i Aarhusområdet. Sidste år havde man rekordsalg, og det er tydeligt, at forventningerne er store til efterårsprogram. Musikhusets direktør er stolt over, at der allerede nu har været et stort forsalg. Så det ser ud til, at vi får et rigtig travlt efterår, ligesom vi også havde i foråret. Og vores forår var faktisk rigtig, rigtig godt for os. Vi havde også noget at leve op til, fordi sidste år, 2011, havde vi rekordantal besøgende, så vi er spændt på, hvordan det er gået. Men vi har solgt de første 6 måneder i år 110.000 billetter. Derudover så kommer alle dem, vi har haft inde til gratis arrangementer og til erhvervsarrangementer. Og det svarer til de samme 6 måneder cirka sidste år. Ja, at vores største satsning er Orchestra dell'Accademia Nazionale di Santa Cecilia, Roma, meget, meget lang titel. Men det er også et af Italiens mest berømmede symfoniorkester, som kommer til Musikhuset Aarhus. Og indtil videre er det den eneste koncert i Danmark. Det er første gang, at en af verdens ypperste dirigenter kan opleves i Danmark. Han hedder Sir Antonio Pappano, og han deler sin dirigentvirksomhed mellem Italien og England, hvor han også er musikalsk leder af Royal Opera i Covent Garden. Det fantastiske ved Musikhuset er, at man kan opleve klassisk jazz, musicals, film, og som et eksempel på noget helt andet, så optræder Andreas Bo med hans første one-man-show, Plagiat. Det sker 1. og 2. november i Storsal. Altså, ja tak, altså næste kom. Jeg hedder Andreas Bo. Ja, det er skide godt, og tak for oplysningen. Hvad hedder du til efternavn? Bo. Du kan ikke hedde Bo til efternavn. Bo, det er fandt fornavn. Altså, ligesom Andreas, det er 2 fornavn, altså. Det er det samme som hvis Babu, han hedder Babu til efternavn, så vil man kalde ham Babu Babu. Altså, så går det sgu forstærkt dig. Det forstår jeg ikke. Fanden kommer det fra? Altså, hvad kan du? Jeg kan synge. Skide godt, altså. Go for it. Show me. I'm loving angels instead. Through it all, she offers me protection. Okay, det er skide godt. Hvis du fortsætter på den måde, så får du sgu brug for beskyttelse. Altså, vi snakker ikke prævention, vi snakker beskyttelse mod vold, altså. Giv mig noget andet, altså. Hvad kan du ud over at synge? Jo, jeg kunne danse. Ja, det kan du så heller ikke, altså. Er der andet i posen? Jeg kan lave stemmer. Jamen altså, fint anything, altså. Du forandrer for fanden ikke verden, altså, ved at stå der og ligne daggammel pis. Du spiller for fanden min tid, altså. Du spiller for fanden min tid, altså. Altså, hvad fanden skal det forestille? Laver du pis med mig, eller hvad? Altså, jeg er en stor narcissistisk idiot. Der kan du selv sige, så sætter fandme mig selv, altså. Der venter jeg mod dig, altså. Det er dig, der siger, det bliver for mærkeligt. Hvis du skal stå og sige det, som jeg siger, jeg skal stå og sige det, som du siger. Altså, jeg lige skal sige det, det bliver nej for mig, altså. Det er det, der kan fandme mig rejse med. Du kan fandme mig ikke lige her under nogen omstændighed, altså. Og fandme, du er ikke andet plagiat, altså. Prøv at høre, for fanden er det mig, altså. Manden er jo ikke andet plagiat, det er set før, altså. Mange gange, altså 100 gange. Vores største økonomiske satsninger her i efteråret. Og det er 2 store musicals. Vi præsenterer den eneste ene. Og Else mig i nat, Xmas. Jeg vil tro, at sammenlagt har de 2 forestillinger solgt omkring 80.000 billetter i København. Så nogenlunde. Er det ikke rigtigt, Jesper? Jo, inden for de sidste 9 måneder. Ja, inden for de sidste 9 måneder. Det er sådan, at vi har en aftale, de spiller i København, og herefter kommer de eksklusivt til Aarhus, så det er det eneste sted, man kan opleve de her 2 musicals. Den 11. oktober, der får den eneste ene premiere, og den er lidt anderledes her i Aarhus, end den er i København. Fordi i Aarhus, der er det Kaja Bryl, som spiller hovedrollen som Sus. I København, der var det Mia Lyne. Og så har vi også 2, der deler en rolle. Det er sådan, at Christiane Schaumburg Müller og Sofie Lassen Kalke, som er her. Jeg elsker at spille i Aarhus, fordi der er bare et eller andet ved byen, og der er et eller andet ved stedet at spille, og så er der også et eller andet fedt ved, når man er bag scenen. Altså det, tingene, fordi Aarhus Musikhus bare er sådan et stort etableret sted, så spiller tingene bare bag scenen. Altså, plus at salen er bare sådan en fed sal at spille i, også rent lydmæssigt, og altså, lyden er bare i orden, og huset fungerer, og så elsker jeg bare Aarhus by. Der er et eller andet, det er en stor by, men samtidig er der også det der lige provins-touch.
Og det kan jeg meget godt lide. Altså, det er ikke så, det er ikke så københavneragtigt, men det er ikke en hovedstad. Og Holly, som fra City Dar, debuterede også, og synger jo helt fantastisk, og har lovet at give et nummer her lidt senere. Så det første, jeg fik at vide, det var, Jimmy, du skal være mere fysikal. Og det, jamen, I griner, men det er sgu ret hårdt, fordi Sonny er jo i bund og grund ikke et dumt svin. Han er jo overbevist om, at hele verden drejer sig om ham. Og fordi han har et par sidespring. Hey, altså, nu har han jo lige gjort sus gravid. Det var jo det, ikke? Var det ikke det? Det falder ham meget naturligt. men jeg vil sige, gennem 5-6 ugers hård træning, så lykkedes det. Og min sang er i, hvad skal man sige, al sin enkelhed et bud på, hvor glad verden og især kvinderne er for mig, Sonny. Og hvor glad Sonny er for sig selv. Jamen det er han jo, han er meget, meget glad for sig selv, og det kan jeg slet ikke sætte mig ind i, men jeg prøver. Og solen brænder varmt, og månen lyser klart. Og man ved, hvad de har, og det er det, jeg kommer fra. Tror du, at du forstår, hvor meget mere du har? Og hvad sætter i min krop? Jeg venter på at få et svar. I dine øjne er der mørke, på dine læber er der slet ingen smil. Men du ved jo, at du har mig en gang og altid, din mand kan på mig. Jeg kommer, når du kalder. Den eneste ene præsenterer vi 17 forestillinger, og Else My Nat har vi 15 forestillinger i salg. Jeg kan fortælle, at vi har solgt omkring 10.000 billetter til den eneste ene nu. Så man skal skynde sig lidt, tror jeg. Altså er det bare ærlig, Sonny Boy, hvis man ikke får købt de billetter. Og det her, det handler simpelthen om, at man kan opleve filmen på et kæmpe lærred inde i Storsal med Aarhus Symfoniorkester, som også samarbejder omkring det her, på scenen. Normalt så, når vi har vist film med levende musik, så har de siddet i orkestergrav, men det der er unik her, det er simpelthen, at man følger orkestret på scenen, mens man ser filmen og Johnny Depps kamp på det hvide lærred. Altså, vi har spillet til film før sammen med musikhuset, hvad det været Chaplin-film, hvad det været ældre film. Og nu er vi kommet up to date med Pirates of the Caribbean. Det er et utroligt godt partitur. Og det, som jo også er spændende for os, det er, at de unge mennesker har hørt meget mere klassisk musik, end de måske egentlig er bevidst om. Fordi de der helt store superfilm har altid et symfoniorkester bag sig. Så det glæder vi os rigtig meget til.